Men hvis jeg lige får jer begge to til at bare lige at trække vejret dybt på gangen, lukke øjnene. Find sådan en lille center nede i kroppen, hvor I føler, at I slapper rigtig godt af. Og lige mærker godt efter det dernede engang. Finder jeg rigtig godt til ro. Og det, der er vigtigt, det er, at I går lige præcis så tilpas dybt, at I stadigvæk er i kontrol, at I stadigvæk kan deltage fysisk og være med her. Og vide, der er den begrænsning på, at uanset hvad I måtte føle, opleve eller følger påvirket af, så vil det være helt op, hvor det piker, og det er sjovt, og det er fjollet, og det er skørt, og det er skægt. Så alle de fysiske fornemmelser, I får, det er stadigvæk der, hvor det hele er sjovt, fantastisk, skægt og underholdende. Alt andet udebliver fuldstændigt. Det er det fantastiske ved at være fuld med hypnose. Så sid der lige og mærk lidt efter en gang, og så prøv at tænke rigtig godt efter lige nu. Og når jeg prikker en gang på knæet, så fortæller jeg mig, hvad jeres yndlings- eller favoritdrink er. Og det skal være en af dem, I leder frem eller leder efter nu. Det skal være en af dem, der slår lidt hårdt, men faktisk også smager godt og er rigtig behagelig og sådan noget. Hvor er vi hen af der? Rom og cola. Gin og tonic. Okay. Så prøv at forestille jer lige nu, I sidder med sådan en rom og cola eller en gin og tonic i hånden, og lige dufter til den engang. Kender den her meget karismatiske duft. Hvor man kan mærke bare allerede det her, hvor man sådan snuser ind med næsen, og hvordan det sådan begynder at påvirke næseryggen op bagved, og hvordan det går ned igennem halsen, og man næsten får lyst til allerede nu at bare smage den her, og mærke den her væske på tungen. Måske varm eller kold, alt efter hvordan I får... Jeg helst vil have den. Håndvarm, helt varm, kold, kølig, fuldstændig gyldig. I ved præcis, hvordan du vil have den. Prøv at forestille dig, hvordan det vil være at tage en slurk af den her nu, og beholde det ind i munden. Bare lad det sådan lege rundt med tungen, ud ind mellem tænderne, sådan hele vejen rundt ind i munden, og prøv at mærke, hvordan det prikker, og hvordan smagen den fordeler sig i munden. Hvordan alkoholen den også bevæger sig rundt derinde. Smagen der er rigtig god, og så prøv stille og roligt bare at lade det glide ned gennem halsen. Prøv at mærke, hvordan det kører hele vejen ned gennem spiserøret. Og man kan mærke den her kulde eller varme forskel nede i mavesækken, og hele den her mundfuld kommer ned i mavesækken og bare ligger rigtig godt tilpas dernede. Prøv at mærke, hvor godt det føles. Og allerede nede i mavesækken mærk, hvordan at al den her alkohol stille og roligt bevæger sig ud sammen med blodet, alle de her små receptorer, der sidder dernede, bevæger sig ud igennem maven, og får den her specielle, behagelige, sjove tilstand. Og hvordan det bare kører rundt med blodet ud igennem skulderen, ud igennem armene, helt ud til fingrene, ned igennem lårene, hele vejen ud i spidsen af tæerne, og hele vejen op i toppen af hovedet. Den her sådan lidt rundtosset, dejlig, behagelig fornemmelse. Prøv at bevæge hovedet en lille bitte smule, og prøv at mærke, hvor I ved hvad, lige præcis, hvordan det føles, når den her alkohol stille og roligt går op og flytter lidt rundt på tingene, og gør det hele en lille smule sjovt og spændende, interessant. Så tager jeg lige en slurk mere, prøv at tage en ordentlig slurk mere. Ordentligt dyb. En af de her rigtige store her, så bare ned med den. Og mærk, hvordan det bare eksploderer rundt i kroppen og noget. Mærk, hvordan alle musklerne begynder at bevæge sig rundt, så I mærker det ned igennem halsen, ned igennem maven, ned igennem benene, hele vejen ud fra skulderen, ud til fingrene, op igennem hovedet, hele vejen rundt op i toppen af hovedet, hvordan det bare fiser rundt der. Hvordan det selv finder hver eneste lille afkrog af jeres krop, påvirker cellerne, musklerne, nerverne. For alkoholen den gør lige præcis, at det bliver mere og mere sjovt, og mere og mere finurligt at mærke kroppen. Jeg kender godt den fornemmelse, ikke? Det er altså lidt sjovt, lidt spøjst. Føles lidt rart, lidt dejligt. Tag bare en slurk med. Føl alkoholen hele vejen ned igennem kroppen, og mærk det hele vejen rundt. Dejligt, hvor godt det føles. Og hvordan man bare får hver eneste tår, bare bliver en lille smule mere og mere rundtosset, dejlig og behageligt til stede. Som om tingene bliver en lille smule mere fjollet, fordi det er i helt jeres eget lille system og verden, og det hele er sgu egentlig bare okay. Og det føles rart at bare give efter, og tage den her lille fnis, det her lille latter, og det hele er en lille smule fjollet. Og tag bare en tår mere, fordi det føles rigtig godt. Det var så dejligt. Bare tag en ordentlig tår ned der. Og prøv at mærke, hvordan det føles også, når man skal til at bevæge armene, og man har det her glas i hænderne. Man skal vokse til at koordinere lidt nu, fordi det er som om, at musklerne er ikke helt det samme, som man gerne vil. Uanset hvad, vi selvfølgelig kunne holde balancen og passe på jer selv, men det er bare som om, der skal lidt mere koordination til. Kan I ikke mærke det? Er det ikke fuldstændig fjollet, man bare kan mærke det? Ja, og man kan mærke også, hvor træt og hvor sløv man bliver, men på den fede måde, på den sjove måde, på den gode måde, bare føles så dejligt rart. Prøv at forestille dig, hvis man sad i en samtale, tag bare en tår mere, bare en ordentlig tår mere, der er helt ned med det, ikke? Så er den der, der er nogen, der har fjernet både colaen og tonikken i det her, det var en af de spids. Prøv lige at tage en ordentlig tår, den, prøv lige at smage. Det er en af det gode mærke. Jamen det er fint, det her det smager godt. Lad være duft til det, bare lige tage en ordentlig tår, så mærk hvad det igen. Ja, sådan lige præcis, bare hvordan det bare sprøjter rundt ned i maven. Hey, så gik det helt ud i fingerspidsen, helt ud i tåspidsen, helt op i toppen af hovedet, så alle hårrødderne næsten er ramt af det her nogle gange.
Hey! Prøv at forestille dig, hvordan det ville være bare at sidde i en samtale med folk, og man kan bare høre, de siger bare blub, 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 derudad, og man kører sådan en helt egen lille ting der, og det bare føles rigtig dejligt, behageligt godt. Hvordan man også lige skal fokusere en lille smule for at være til stede, og det er helt okay. Prøv en gang at tage hånden op til panden, og se om I kan ramme panden, og så bare lade den falde ned igen, lige dernede midt i hovedet. Prøv en gang at mærke, hvordan hånden lige kommer op til panden der stille og roligt. Prøv en gang at mærke alle muskler, hvordan de begynder at arbejde. Prøv at mærke, hvor meget du skal arbejde for at have den her, hele den her hånd hele vejen op til panden. Prøv at mærke en gang, og du ved, hvordan alkoholen den mærker og føles hele vejen rundt. Og det er som om lige næsten, når man kommer op, så har man næsten ikke lyst mere, så giver man bare slip en gang til. Lige præcis der, fordi det føles bare så dejligt, fantastisk godt. Så dejligt, fantastisk godt. Og se sådan lige om et øjeblik, ja lige præcis, åh, det er bare så rart. Prøv bare at slappe helt af i ansigtet derovre og give helt slip, og bare mærke alkoholen hele vejen ned. Sådan der, lige præcis. Og lige om et øjeblik, når jeg kommer hen og tapper en af jer på skuldrene, uanset hvem det er, så vil I simpelthen kunne mærke, at I har lyst til at svare på de spørgsmål, jeg stiller. Og så vil I selvfølgelig kunne mærke alkoholen, hvordan den ender påvirker en gang. Så prøv lige at fortælle mig en gang, hvor godt smager den gin tonic, du har lige der. Ja, fantastisk. Ja, det smager bare fantastisk dejligt godt. Hvor tit tager du sådan en ordentlig drink der? Alt for sjældent. Alt for sjældent, ja, men det føles dejligt, ikke? Ja, det er dejligt. Ja, hvor dejligt over. Hvor tit får du sådan en lille en der? Weekend, ja. Jeg føles det dejligt. Det er bare rigtig dejligt godt. Det kan jeg godt forstå. Så prøv bare at mærke, hvordan den her alkohol den kommer dybere og dybere længere ind i kroppen. Prøv at tage en ordentlig tår. Nu tager I faktisk et shot. I tager faktisk ikke kun et shot. I tager faktisk tre lige træk. Sådan der, en der tager en ordentlig shot der. Ja, vent, sådan der. Og en til der, ja lige præcis, og en til der lige præcis, ja sådan. Nu vil jeg gerne have, at I lige gør et forsøg og på lige at rejse op. I ved, stolen står bagved jer, så uanset hvad der sker, hvis I skulle falde nogle steder, så er det bagud, så I når at sætte numsen ned i stolen her. Så prøv lige at rejse op en gang og mærk, hvordan den her balance, den er fuldstændig vendt op og ned på tingene. Bare gør alt jeres bedste for at rejse op og mærke, hvordan hele kroppen reagerer på den her alkohol her. Og kun giver det her overskud og glæde og fjollethed, som I nu engang har. Hey, lige præcis, der er. Selvfølgelig, hvis man også bare har lyst til at blive siddende der, fordi alkoholen den er måske lige kraftig nok, så er det helt okay. Og bare blive siddende der, prøv bare at mærke, hvordan den bare går længere ned i kroppen, og længere ned i kroppen, og gør det hele meget mere og mere, mere fjollet. Sådan der lige præcis. Bare hold balancen. Vi sidder i stolen med helt vejen kraft. Sådan der er. Helt vejen kraft, bare vi sidder i stolen. Prøv at mærke, hvordan kroppen lige nu rejser sig op i stolen igen, så du kommer tilbage i kontrol. Helt tilbage i kontrol der. Ja, lige præcis. Sådan er helt tilbage i kontrol. Fordi du er i fuldstændig kontrol der hele tiden, altid. Sådan der. Og prøv at forestille jer nu på en af de gange, hvor I har været allermest påvirket af noget, og hvor I har haft allersværest ved at tale, og det er lige præcis den situation, der kommer nu, hvor I begge to, der sidder deroppe, når jeg taber den ene på knæet, så skal han sige noget sjovt eller en joke til den, der sidder ved siden af, og kan mærke, hvordan alkoholen fuldstændig gør det her umuligt at fortælle den her joke til den ved siden af. Prøv en gang at mærke, hvordan du bare har lyst til at fortælle den her over det. Ja, det føles bare det. Ja. Det er en god joke, den der. Det er bare en super joke. Ja, det er fint. Du er god inden du kom ind der. Prøv en gang at fortælle mig den joke, du har gemt der til lige præcis nu. Ja, lige præcis. Det er godt. Det er super, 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 super joke. Prøv at tillade jer begge to at bare gå helt ind i jer selv igen der. Og så bare mærke, det er som om det eneste ord, jeg siger nu, det er det mest fjollede, mand. Så en af de aftener, hvor man har haft allersjovest, allermest skør, allermest fjollet, og hver eneste ord, I lige hører fra mig, hver eneste åndedrag, I tager, så er det som om det hele bliver mere og mere skørt, mere og mere fjollet, som om det her grin kommer ned på maven, og bare bliver vildere og vildere og vildere, fordi det er skørt og fjollet, alt det, der sker omkring jer. Prøv en gang at mærke ned i maven lige nu, hvad der sker, lige præcis når jeg hører jer taler, som om der står en tos op på en scene og siger de mest mærkeligste ord, fordi jeg har fået lige præcis de drinks, der skulle til for at synes, det hele det er rigtigt så. Og der kan næsten overhovedet ikke på nogen som helst måde være en voksen tanke i jeres hoveder, fordi det hele er så mærkeligt, så skør, men på den fede måde, der har man bare lyst til at få åbnet skabet for sjov og ballade, og det bare skal være så mærkeligt, så skør og så sjovt, fordi hold kæft, hvor er de dog seriøse alle sammen, sådan nogle tosser, mand. Og vi sidder der bare og hygger os, og vi kan da ikke være mere ligeglade med alting, end vi er lige nu, for lige nu handler det kun om os. Sådan der, 3, 2, 1, helt slip der, helt slip der, helt slip der, helt ned, helt ned, lige præcis. Og så prøv at mærke rigtig godt efter i kroppen lige nu, fordi når jeg tæller 3, 2, 1, en gang til, så er det som om den eneste påvirkning fysisk, mentalt af den her alkohol, I sidder og drukket, den ophæves fuldstændigt. Til gengæld er staten med en enorm opmærksomhed, viden og indsigt i jer selv, det I kan, det I har lært. 3, 2, 1, lige præcis der. Bare lad det åbne der, sådan er helt, helt stille. Helt stille, helt stille. Helt stille. Bare behold der. Morten, prøv at kigge her engang. Så, ja, sådan der. Helt dernede. Og så først åbne øjnene og kom helt tilbage i det her fuldstændig kontrolleret selv, som vi har, når jeg siger tallet 5 næste gang. Og I kan fortælle og mærke præcis, hvad der var, der skete undervejs.
hvordan det føles, og hvordan det påvirker jer. På en, prøv at lade tingene vokse ned i maven på jer nu. To, alle de ting og tanker og forventninger, I har om i dag og resten af jeres liv, bare få lov at udvikle sig. Tre, alle de drømme og idéer, I har, er nu en del af det liv, I har lige nu, og hver eneste skridt, I tager, er en del af de drømme og idéer, I har haft nogensinde før. Fire, at bare lade tingene folde sig ud foran jer, tage de chancer, der kommer, fordi I ved, at det er jer, der har fået dem, det er jer, der har skabt dem, og derfor tager jeg dem som det mest naturlige, der skulle komme til jer. Alt, der hedder udfordringer, er noget, I bevidst har spurgt efter, fordi det kommer som det, I har spurgt efter, og I tager tingene præcis, som det kommer, og I tør, og I vil, og I kan. Fem, åbne øjnene stille over, kom tilbage til rummet.